Vi søger altid at skabe arkitektur, der gør en forskel for mennesker. Og det opnår vi kun gennem indlevelse og forståelse for de mennesker, huset skal danne ramme om. Ja, arkitektur, det påvirker jo vores omgivelser. Det påvirker de mennesker, der skal være i og omkring det, dem, der skal bruge det. Så derfor bærer vi et kæmpestort ansvar, når vi agerer os ud i det. Men vi vil jo også gerne påvirke. Vi vil gerne påvirke tingene positivt, gunstigt. Vi vil gerne sikre, at der bliver trivsel, der er gode indlæringsmuligheder. Alle de der positive ting, man kan hæfte på arkitekturen, det er vi også ansvarlige for. Når vi sidder i et rum som det her, hvor vi har bevidst arbejdet meget helstøbt med træet som det gennemgående materiale, så giver det den oplevelse af, at lysets vandring hen over fladerne påvirker os stærkere, opleves stærkere. Og det gør, at vi med arkitekturen kan skabe nogle rumoplevelser, som for os mennesker både er inspirerende og smukke at se på. Arkitektur, det er jo en bunden kunstart. I bundet af omstændighederne, vilkårene, stedet, konteksten, som man siger. Det er det, der giver os dynamikken og generatoren i vores kreative proces. Det er de benspænd, som på en eller anden måde er med til at fremprovokere nogle løsninger og nogle tiltag i arkitekturen. Og uden de der benspænd, så vil arkitektur være rent fabulerende, tom fabulerende. I modsætning til hvad man siger, de frie kunstarter, især musikken, som jo er fuldstændig uafhængig af tid og især økonomi og det materielle, det fysiske. Og det er lige præcis det her, det meget konkrete, det at forholde sig til realiteterne, der er i hvert fald en af vores kendetegn. At vi lige siden vi startede for 60 år siden har haft en helt klar holdning til, at det er bygninger, der skal rumme mennesker. Den kreative proces, det er jo ikke bare en kort afsluttet skitseringsproces. Det er simpelthen en proces hele vejen igennem, hvor man tænker og sanser og udfordrer hinanden i tingene, stiller spørgsmål ved tingene, modsiger sin bygherre for at sikre, at han får det helt optimale. Mange gange så må man nedbryde konventioner og forkaste ting undervejs, som man ellers har forelsket sig i. Sådan er sådan nogle processer som dem her også. Det er en lang dynamisk opgave, hvor man spiller sammen med hinanden, både internt på tegnestuen, men også med bygherrer og entreprenører. Det kommer de bedste resultater ud af. For mig er projektet her på Svalegang et rigtig godt eksempel på, at vi sammen med bygherren har fået skabt et projekt, hvor arkitekturen og funktionaliteten går op i en højere enhed. Det, der her var udgangspunktet, var en bygherre, som ønskede sig en ny sal. Men det, vi kiggede på, da vi gik i gang, det var selvfølgelig, hvordan tilpasser vi en ny sal til et baggårdsmiljø, som det er her omkring Aarhus Midtby. Og det havde også betydning for udformningen af rummet, kan man sige. Men den effekt, som tilpasningen gav, det gav os lige pludselig muligheden for at få en indre rumlighed, der differentierer sig fra alle mulige andre sale. Man har et cirkelslag, der på en eller anden forunderlig måde giver dig oplevelsen af at sidde på toppen af et hus midt i Aarhus. Og det var noget, bygherren ikke havde tænkt på, men det er noget af det, der gør, at man som gæst og som publikum får en helt ny oplevelse af at gå i teater. Jeg tror et eller andet sted, fordi vi helt grundlæggende følte os lyttet til, og at der var respekt for den kompetence, vi kom med, så var vi også helt trygge ved at give Friis & Moltke et frit spillerum, og det gjorde, at vi fik et meget bedre projekt, end vi havde forventet. Det er primært materiale, og det er rummelighed, der afgør den måde, vi bruger rummet på. Og det er noget, vi som arkitekter kan tage med i både de små, men også de store projekter, hvor vi skal inspirere, og vi skal understøtte den måde, mennesker bruger rummene på.